Nå, men det er jo meget enkelt, fordi altså, der er jo ingen tvivl om, at den her kommission bliver genåbnet igen. Det er kun et spørgsmål om tid. Selvfølgelig vil den blive genåbnet. Store dele af befolkningen har behov for og har et krav på at forstå, hvorfor de bliver involveret i en krig. Det her, det er jo ikke sådan finanspolitik og andre småting. Det er altså danske soldater, der er sendt afsted, og 51 er dræbt i hundredvis af familiemedlemmer og bærer på sorg resten af deres liv og føler sig af tab. Og vi har som befolkning angrebet en helt anden befolkning med våben i hånd og bomber. Det er jo ikke noget, vi kan tage let, det her. Det har noget at gøre med vores danskhed. Og jeg er fuldstændig overbevist om, at det bliver kun et spørgsmål om tid, så vil den her kommission blive genåbnet. Muligvis af en ny regering. Men vi spilder tiden. Og det er så, hvad det er værd ved. Det afgørende er, at vi får skrevet historiebøger, når vi lærer vores fejl.